ryggen. Og det er her, de fleste unge København befinder sig, når de er inde i byen. Nu har vi tænkt os at interviewe nogle mennesker, så kom med. Er I meget i byen? Er vi meget i byen? Ja. Så nu har vi lige været 2 dage til Distortion, så nej, det er værd. Ikke hver weekend. Okay. Bor I København? Og hvis I gør, har I så boet andre steder i København? Vi kommer fra Fyn af. Og jeg har boet i København. Eller jeg har begge to boet i København snart 5 år, tror jeg. Hvorfor flyttede I til København? Jeg har studie. Hvad synes I om København? Er det godt? Er det sådan en god facilitet? Ja, det synes jeg. Det er en skøn by. På alle mulige måder. At være ung i. Ja, der er mange muligheder også. Jeg kan ikke gøre det sådan lige at lave. Tag noget tøj på. Altså, om sommeren er det dejligt at være udenfor. Og jeg bor på Nørrebro, så jeg er meget i Nørrebroparken og Fældeparken. Hvad tjener I sådan penge på, sådan hvis vi sådan bo i lejlighed og sådan noget? SU og noget arbejde, studiearbejde. Bor I sammen med nogen? Så bor I alene? Altså jeg bor på et medium. Dream? Ja, hvor vi bor 22 på en gang, tror jeg. Sådan rent traditionelt kollega, tror jeg. Jeg bor sammen med en anden veninde. Ja. Dansk unge drikker dobbelt så meget som Europas gennemsnit. 80% af unge i København er på Facebook. YouTube er det andet største sociale medie med 95% af unge i København. Mens en tredjedel af unge i København er på LinkedIn, og dermed overgår både Instagram og Snapchat. Der er mange forskellige måder, unge kan hænge ud på i København. En af de ting er f.eks. at hænge ud her på bryggen. København kommer rundt på, er for eksempel ved hjælp af hovedbanegården.
Michael.